Vi er her så i dag, fordi Rasmus Jørgensen han er blevet uofficiel verdensmester i at læsse en Kina-norm i VR. Det tog mig et par forsøg, men det var lige med at skulle finde taktikken i hånden med, hvornår man lige skulle stoppe og hvor man skulle tæt på. Han præsterede på 100% som den eneste nogensinde verden over. Og derfor så er vi kommet i dag med en lille gavekurve og pizza til hele klassen. Da vi så lige hørte, lige før han sagde, at han havde været med i 125 forskellige lande, så tænkte jeg, hold da kæft mand, enten har jeg været heldig, eller så vil jeg snart ikke mere. Ja, heldig. Det synes jeg godt nok er lidt utroligt. Det er jeg så også meget stolt af, at jeg lige har fået den her.